Hej, jeg hedder Louise. Jeg er 28 år og deltidsbrandmand på station Holbæk. Jeg blev brandmand, fordi jeg meget gerne ville udfordre mig selv, og så er det altid rart lige at få sådan et adrenalinkick, at komme ud og hjælpe andre mennesker, der er i nød, og det kan jeg rigtig godt lide. Det at gøre en forskel for andre er for mig rigtig vigtigt, at det er en stor del af mig, og jeg har altid gerne vil hjælpe mennesker i nød. Jeg synes, det er rart, at man kan give noget til andre, når de står og har det aller værst. Når alarmen går derhjemme, så får man sådan en kæmpe adrenalinkick. Hele kroppen den ryster, og man er bare klar, og man skal hurtigt i tøjet, og nogle gange er det forvirrende, hvis ikke lige man er klar på den. Og jeg har præsteret at tage bukser på armene i stedet for.